sige, det var en af de nyheder, vi havde set mest frem til i 2010, ville sandsynligvis være lidt af en underdrivelse. Og det var stort set alene på grund af et par døre. Men rent faktisk er dørene ikke engang det mest interessante ved SLS. Det mest interessante ved SLS, det finder du, når du trykker på den her knap. Der ligger en 6,2 liters V8 med 570 heste ude foran, og den lyder som en NASCAR på Viagra. Inspirationen kommer fra Mercedes 300 SL, den mest legendariske Mercedes nogensinde, selvom Mercedes oprindeligt ikke havde den store lyst til at bygge den. Dørene har faktisk noget, der i hvert fald minder om en logisk forklaring, fordi tilbage i 50'erne, der kørte Mercedes-Benz et racerløb, der hed Carrera Panamericana, og det var ligesom at køre Le Mans på veje vedligeholdt af Københavns Kommune. Så for at få bilen til at holde, så lavede de et meget let og ekstremt stærkt rørkitterchassis. Problemet ved det var bare, at dørkarmen, den kommer helt herop. Så hvis du skulle ind og ud af bilen, så var der kun én mulighed, og det var at lade dørene gå op i taget. Det så den amerikanske importør Max Hoffman og insisterede på, at Mercedes lavede den her model til sådan en almindelig civilbrug, hvilket de ikke var særlig interesserede i, men det gik de altså med til sidst. Og det blev 300 SL, den mest legendariske Mercedes nogensinde. Og det er altså den model, som man har efterlignet med den her konstruktion. Men i dag er dørene mest beregnet på, at du skal cruise forbi Café Victor med dem åbne. Det er designet, der er i særklasse på den her Mercedes. Udvendigt der er Mercedes SLS sandsynligvis mere velformet, end Helena Christensen var på sin 18-års fødselsdag. Indenfor der er historien lidt en anden. Altså den her midterkonsol, den er fra Mercedes C-klasse. De her knapper på rattet, Mercedes C-klasse. Faktisk det her ret, Mercedes C-klasse. Og så er der altså ikke, fordi der er for meget plads. Jeg er 1,83, jeg kan lige nøjagtigt være her. Og selv når sædet er kørt helt tilbage, så kan jeg knap nok være passager. Men det har sin forklaring. Det, der er blevet gjort plads til SLS, det er den der store kværn, der ligger ude foran, så den kan komme op bag forhjulene for at få den bedste vægtfordeling. Og hver gang der er noget med din SLS, som du synes er en lille smule irriterende, så skal du bare geare ned og træde på speederen. Kan du se? Så har du glemt det problem, ikke? Men alt er ikke perfekt i Mercedes SLS. En ting, som du ikke kan bebrejde SLS, det er, at underovnen ikke er blevet hård nok. Altså, den er faktisk knusende hård. Selv til en bil, der har 570 hestekræfter. Jeg ved godt, det får en sportsvogn til at virke mere sportsligt for specielt dem, der arbejder hos AMG. Og AMG er altid gode til at lave undervogn, så er du lige ved at få nyregrus. Men den her gang, der er de altså virkelig overgået sig selv. Jeg kørte den her bil hjem gennem København i går og på lidt landevej uden for Malmø, hvor jeg bor. Og i morges, der var jeg nødt til at lime alle mine plumper på plads igen. Det er som om AMG er nervøse for, at du skal glemme, hvad SLS er for en bil. Måske fordi, at du kan bruge den hver dag. Du skal have lidt højt til loftet for at få råd til en SLS, og der mener jeg ikke kun i garagen. Den koster ca. 4 millioner kroner, når du har fået lidt ekstra udstyr på, som keramiske bremser og lidt andre småtterier, du ikke kan leve uden. Og det er lige lidt mere end en Porsche 11 Turbo, og lidt mindre end en Ferrari 458. Men altså hverken Porsche eller Ferrari kan jo det her træk.